I arbejder med kombineret grill og pejse. Hvad er det, de kan gøre? Vores kombinerede grill og pejse er en opfindelse fra Holland, som vi tog til os og tillæmpede det til det danske klima. Rustfri stål kombineret med mobilitet, det vil sige, at vores pejse er komplet på hjul. De kan trækkes rundt i haven eller på din terrasse, eller hvor du ønsker, du vil have din varmekilde. Og så er det den funktionalitet, som vi egentlig synes, der mangler i enhver muret pejs. Det er, at vi har tilsat nogle små elementer, som for eksempel en grillrist. Vi har nogle stegepander. Vi har en wok, som er så populær nu om stunder. Og vi har opfundet, ikke opfundet, men vi har lavet nogle materialer, som kan tåle det danske klima. For ellers var der ingen mening i at lave en udendørspejs. Vores pejs har nogle helt unikke egenskaber, såsom at den ikke kan ruste, såsom den er mobil. Vores pejs har nogle finesser, som for eksempel en kold håndgreb, som vi egentlig har en lille smule lånt hos grydefabrikanter. Det vil sige, at man kan røre ved sin pejs, man kan trække sin pejs rundt i sin have, uden at brænde fingre. Vi har tænkt en lille smule på for eksempel børnebørn. Vores bagside, vores pejs, er gennemisoleret op til 1150 grader. Det vil sige, at der er ingen varmeflugt bagud. Man kan køre meget tæt op af planter, hækker eller husvægge. Og for at komme tilbage til de små purke igen. Vi kender vist alle sammen det lille problem. Du må ikke røre. Du må ikke røre. Ja, og så sker det alligevel. Vores pejs har den egenskab, man kan godt røre. Og så får de små en lille påmindelse om, det må du ikke gøre igen. Men vi slipper for at ringe efter Falk. Og så har vi jo en lille askeskuffe her. I har også forskellige former for grilltilbehør til jeres ovne. Ja, vi har et vidt spændende program af tilbehør, som vokser med tiden, ligesom vores kunder kommer tilbage med nogle input. Det kan være, som jeg nævnte før, stegepander, grillspyd. Vi har en gnistfang til front, man kan sætte i for, hvis man har noget træ, der gnister meget. Men det non plus ultra, det er ganske enkelt at kigge direkte ind i flammerne. Fordi vores pejse har den evne at give strålevarme direkte ud i fronten. Det vil sige, hvis man sidder og hygger sig med sine venner og gerne vil nyde varmen, jamen så behøver man ikke nødvendigvis at se 10 cm for en pejs og blive røget. Nej, man sætter sig 4-5 meter væk og nyder varmen, som ganske stille og roligt nærmest sniger sig ind og gør livet vel tilpas. Det er vores filosofi med vores udepejs.